på, så kommer de tilbage. Det skal vi ikke have ud af. Nu røg han. Hvor det griner. Nu ligger han bare. Men vi skal lige være sikre på, at han kommer med i båden, fordi ham skal vi ikke have hængende her. Ham der, prøv at, ja, 100%. Jeg smider ham i hjælpen, hvis han kommer herop. Det gør jeg. Jeg tøver ikke et sekund. Han får sådan en knytnæve lige i skallen først. Prøv at se, prøv lige se. Han er ikke færdig med at pisse nu. Prøv at se, han pisser videre. Det er sindssygt. Nej, hvor er han stiv. Der ligger også en her bagved og raller rundt. Det er så, hvordan man tager på fisketur i Nordsverige. Det er med en hillbillies. Men ham der, han får en knytnæve, hvis han kommer herop igen i nat. Og så går han i hjelmen. Og der er ingen af dem, der kommer herop i dag. Det håber jeg ikke på deres skyld. Det er der ikke. Ej, de kan jo ikke udtale konsonanter eller noget som helst. Jeg skal lige have ham, når han skvatter næste gang. Det kan ikke gå så lang tid. Træk mere ud. Så ryger han. Så. Ja. Jeg ved, at de havde forventet. Der var sådan 4 unge fyre, der ville feste med dem. Sikkert. God røv, Ole.